TrackFuel EX 9,8. Det her det er det fedeste, når man skal have en trailcykel. Så det træk, så får du bare det helt i toppen. Den er udstyret med det nye SRAM GX elektroniske gear her, 12 speed. Og så er det de her SRAM coat hydrauliske bremser på også. Det er ikke til at gemme sig. Det er selvfølgelig carbonhjul på. Det er også GX kranksæt. Dæmperen her fra Fox, 140 mm vandring. Det er en unisex-cykel, det kan vi se her. Fordi om du bruger det til dine rundstykker eller til mascara, du kan selvfølgelig også bruge det til slanger og værktøj og sådan noget. Jeg synes, det er smart, fordi så har man det anti-nad. 150 mm vandring med den her Fox-gaffel, 36 mm i tykkelse. Den kan altså godt tåle at få nogle tæsk. Den er justerbar, luftgaffelen her. Så vil jeg sige, altså det der specielt ved træk, det er jo udviklingen, de har lavet med bilindustrien i deres carbon. Det er simpelthen så meget stiftende at sige. Så den her cykel her, den holder altså den retning, man gerne vil have den i. Det er der ingen tvivl om. Den vil fremad, den vil hurtigt fremad, samtidig med at den bevarer sit befæstning til underlaget. Carbonstyr har vi også på, og så selvfølgelig, som du ser her, så er der dropperpost på os. Det skal det være, når vi skal ud og flyve hurtigt. Den her, jamen jeg kunne stå og snakke om den hele dag. Den har også det her trykmåler på din hjul, så du kan se, hvor mange bar du kører med. Så det kan du også downloade appen, og så kan du jo følge med på din telefon. Det er til plus, så du kan se, hvis det er det, du har brug for. Hele tiden, hvor mange bar du kører med. Nem at betjene op fra cockpit, der er her. Og så integreret, og så styrer med integreret frempind. Jeg kan ikke se, at du kommer til at mangle nogen her. Altså, hvis du vil vende noget cykelløb, så er det den her, du skal gå med. Det er det ingen tvivl om. Eller hvis du bare skal ud og have det sjovt, og du skal have noget kvalitet, som bare er i toppen. Så få den her på dit kog. Vi pakker den forsvarligt ind og sender den til din dør. Eller kom til Dannebergs i Røde Kro, så kan du få meget mere at vide af mine nørder, som er ude på vækstedet.